du har da fået nye ører. Ja, er de ikke fede? Jo, de er helt vildt seje. Hvor har du købt dem? Jeg kan sætte ned til 200. Ej, 200 kroner. Okay. Ja, der skal lige tage tilbage. Og så Natalia, er det ikke snart på tide, du får dig en kæreste? Jo, det kunne være vildt dejligt. Mm-hmm. Det kan være, der er en inde i klubben i aften. Mm-hmm. Ja, ellers skal jeg nok finde en til dig. Tak, det kunne være vildt. Ja. Nå, skal kæresten ikke med i aften? Nej, ikke i aften. Jeg tænker med hver gang. Skål. Skål. Kraft, det med drikkes, mand. Du gør det fisk i aften. Hvad fanden var det, du var sammen med i weekenden? Det var Sanne, hun fra klubben. Kæft, mand. Store nødder. Og dejlige røv. Ja, Sanne. Det kan være, hun kommer i aften i klubben, jo. Det gør hun helt sikkert. Jeg sidder i sengen på noget, dreng. Har I en hund? Ja, tror jeg. Så kraftigt med at have et vedmål på bordet her. Jeg lægger en hund på vejret, så den er først lægger ind ned. Yes. Okay. Har vi en aftale, eller hvad? Helt sikkert. Yes. Skål. Jeg tager dem der, så. Er vi dem, der har skrevet? Yes. Og jeg glæder mig til Sanne, mand. En dejlig nød og en dejlig røv. Ah, hold kæft, mand. Åh, ja. Det er fandme, jeg har jo tænkt mig, drenge. Åh, oh. Vi har set hende nye pige i den anden klasse. Ja, hun er godt nok bare for kikset. Ej, og så er hendes tøj altså helt ærligt. Ja, ej, hun ligner noget, der er løgn. Ja. Hun virker også bare helt vildt snobbet, sådan, her kommer jeg. Ja, ja. Hendes tøj, det er da godt nok for mig. Værsgo. Tak. Ej, Natalia, ham der sidder derovre, han ser da meget sød ud, gør han ikke? Gør han ikke? Jo. Ligner for dig, var. Det kan være, det er ham, der skal score i aften. Det kunne da godt være. Jamen, skål. Det skal nok blive hyggeligt, ja. Ja, helt hyggeligt. Var du med den? Ja, helt sikkert. Jeg er sgu en lækker pige, der kigger på mig. Og sgu hun blev en heldig i aften. Jeg er op til en forældre. Ja, jeg er rundt endnu. Hej. Hej. Må jeg se mig her? Ja, det må du da godt. Tak. Kan jeg byde på en drink, eller? Jeg har, ellers tak. Nå, okay. Er du alene herinde, eller hvad? Nej, jeg er her med et par veninder, men jeg skal lige ud og danse. Nå. Apropos dans, har du lyst? Det kan vi da godt. Nu har du ikke nogen drink mere. Hvad kan jeg vide på? Bare det samme som dig. Puh, ja. To filur. Jeg går lige på toilettet. Det er i orden. Tak. Det er virkelig vigtigt. Kasper, han har fået en pille i en drink. Ej, det tror jeg ikke. Hvorfor skal jeg stå og lyve om det? Fuck, en nar. Ja, mega nar. Jeg troede, han var så sød. Det er han ikke. Men han skulle have haft en fedt idé, og det er. Men jeg har fået det. Det var min yndlingssang. Skal vi ikke gå og danse? Jo, hvis du vil, så kan vi da godt.
Skal du have noget at drikke? Ja. Skål. Skål. Nå, men fortæl mig lidt om dig selv. Og der er jo ikke så meget at sige, men jo, jeg har lige flyttet en lejlighed ned på Vestergade. Jeg har lige flyttet den. Det er 3 millioner. Okay. Det er sgu flot. Så ny, stor dobbeltseng, og jeg skal da med ned en dag, jo. Mm-hmm. Ja? Så når vi står hårdt her. Hvad har jeg lavet? Hvad laver du? Lad være! Ej, hvor det går. Smil til kameraet. Nej. Hvad fanden har jeg gang i? Hey! Jeg er nødt til at lægge dem ud på nettet. Ej, jeg er bare nødt til. Ej, hvor er det gode. Det gør I fandme ikke. Hej, nej. Fandme ikke gå nu. Hey, hey! Pia! Hold da kæft, mand. Kasper, den er helt tre på en gang. Fuck for en player, mand. Det er også lige Kasper, der vundet. Fuck det.